Hej alle sammen, og velkommen til episode 6 af min Ronaldo Road to Glory. Så jeg kunne, som I kan se, jeg igen tømt holdet en del. Det er fordi, jeg har en grund til det. Og det er fordi, jeg lavede et nyt hold igen. Jeg ved godt, det igen og igen. Men det er fordi, jeg stod der og tænker, at det skal være et fuldt specielt hold. Og jeg tror, jeg fundet ud af, at jeg kunne finde på et bedre hold. Så ja, som I... Og jeg inden jeg begynder med holdet, jeg lavede en ny regel. Det er hver eneste gang, der bliver scoret mod mig, så gælder det som en downgrade. Så siden nu footy skiller som en upgrade, vælger jeg at bruge Footies Luxor. Mange vil nok undre jer over, hvorfor Luxor er, fordi han har vi hørt, at den, der har fået flest stemmer. Så prøv at forestille ham som 84, eller højere end det. Så min anden centerback vil nogle af jer måske være lidt overrasket over. Jeg bruger ikke Umtiti, men jeg kører Bundesliga, og jeg tror, de fleste af jer ved, hvem det er. Det bliver Team of the Season, Mats Hummels. Prøv at se det kort der. For hvert, det kort ser fantastisk ud. Det eneste kort, jeg rent faktisk godt kan bruge ham, som er rent faktisk som booste det hele sådan officielt, fordi hvis jeg bruger sådan en trivekortskort på ham, hans aflevering vil kun være 99, og hans hurtighed vil kun gå op til 82, så jeg synes, det er lidt unødvendigt. Selvom det ankerkort er også lidt unødvendigt, men hans fysik vil også gå op. Det er den første, og så den anden kører med en special inform, som jeg overvejer at lave til en footy snart, men jeg vil ikke gøre det, for nu i hvert fald. Det er inform Philip Piszczek. Ja, jeg ved godt, han ikke har fået en footy, så er der noget som helst, men ved aldrig. Her har vi Piszczek her, som er en inform, som ikke koster mig selv meget, med 81 hurtighed, 70 skud, 80 aflevering, 84 dribling, 84 forsvar, 84 fysik. Det synes jeg er rigtig godt kort, og medium, det kan jeg godt lide. Som vores central midtbane, vælger jeg at køre med en tysk en, og han spiller i... han spiller i Hoffenheim, og hans navn er Team of the Season Rudy. Mange af jer vil undre jer over, hvorfor jeg tager ham, er fordi på det første, han er min Team of the Season, ham jeg har vundet. For det andet, jeg synes, han er lidt undervurderet. Mange folk siger, at han ikke er særlig godt. Jeg synes, han er fantastisk, ham her. Især hvis du putter et ankerkort på ham, og lader ham få det frie rolle, fordi så kan han rigtig også være den midtbane, der løber frem og tilbage. Det har jeg lagt mærke til, og det synes jeg er rigtig godt ved ham. Som en højere angriber, vælger jeg at køre med en Dortmund-spiller, som hedder Team of the Season Pulisic, som jeg synes er en fantastisk højere angriber. Jeg synes en gang imellem fejler han, men de fleste gange scorer han, så han er rigtig godt kort at få. Og så som vores angriber, har jeg lidt af et valgmulighed, håber jeg, hvis han giver chemistry nok, fordi jeg er lidt... Nej, han giver ikke chemistry nok, fint, så kører jeg tilbage til Premier League, fordi jeg vil gerne have en spiller, der giver fuld kæm, og der er kun én spiller, der kan gøre det. Det bliver Player of the Month, Harry Kane. Den eneste der spiller, der ikke er på fuld kæm, er Lallana og Piszczek. Nej, undskyld, Lallana og Pulisic. Men den eneste grund til det er, fordi jeg ikke har nogen midtbanespiller for Dortmund. Jeg kunne godt, men det vil tage lidt for lang tid at købe en rigtig spiller. Jeg kunne godt gå ud og på markedet søge en ny Team of the Season, men lige nu er jeg ikke med at tjekke på det der footies, men ved aldrig. Jeg ved godt, nogen af jer undrer jer over, måske hvis jeg ikke brugte Bellerabi, men ham brugte jeg. Så det var sådan en CPC, vi så tidligere. Så ja, ikke så meget chit-chat, lad os begynde med kamp nummer 1. Okay, kamp nummer 1, og vi skal spille mod et fuldt bundstikkerhold. Interessant. En form Chicharito, Douglas Costa, som er muligvis på vej væk fra Bayern, Renato Sanchez, som er officielt blevet udlånt til AC Milan, Koeman, som ja, bliver i Bayern, Kolasinac, som er officielt skiftet til Arsenal, som jeg synes er rigtig godt transfer. Så jeg Ghetto Venet. Jeg ved ikke, om han er fra Danmark om her. Det står jeg står sådan lidt og tænker, hvis han er det. Går lige ud og chat med ham på efterkampen. Men det er efterkampen først. Okay. Okay, han skipper ikke. Hver gang jeg tror han blev nervøs efter det der. Ja, han er fra Danmark. Jeg burde nok have fået en Danmark landshold badge på, men jeg foretrækker det her badge. Sådan, videre til dig, Kane. Fint set. Så starter vi opgøret her. Pulisic, så tæt på. Okay, undskyld krigen, men for at være ærlig, det der var ikke engang et skud på mål, det var en aflevering. Jeg ved ikke, hvorfor jeg trykker kryds, der var også like, videre, lad mig lige prøve at se. Hvis I kan se det, det er rent faktisk en aflevering. Jeg vil rent faktisk skrive det til ham efter kampen. Sådan efter det hele, ikke? Jeg vil rent faktisk skrive til ham, at det der var rent faktisk en pasning. Jeg prøvede at presse ham i kryds, fordi en gang man gør computer sig selv med det der kryds der. Godt forsvaret igen af Hummels. Harry Kane, der går 2-0. Sådan der, godt set, Pulisic tager til Harry Kane. Pulisic har været god i det opgør. Han har været den, der scorede, og også været den, der lavede assist.
han har virkelig været ikke særlig godt for ham, ja. Han er ikke været særlig glad for ham. Så jeg kunne sådan også fået den der rigtig gode defensive rolle. Harry Kane. Så det kunne sådan 3-0, mand. Sådan der, mand. Vi dominerer lige nu Division 3, mand. Hvad fanden sker der lige nu? Igen er det Pulisic. Pulisic har virkelig været sjældent i den her episode. Det er rigtig godt lavet, det der. Come on, det er dig. Hurricane. Tæt på. Du holder bare der. Prøv at spille ned. Oh, nej. Lige ved og næsten. Oh my god, lige ved og næsten i hvert fald. 5 skud på mål, andre 4 skud, 1 skud på mål. Politisk blev skadet, scoret. Smålen blev skadet, Kane også sikkert så scoret, det er sindssygt. Så begynder anden halvleg. Så går vi videre her. Luke Shaw, lad os se hvor god der er. Godt lavet Luke Shaw. Ikke dårlig boldkontrol, Sigurdsson. Fint lavet. Fint lavet. Timo Season Rudy. Lige ved. Det jeg mener med Timo Season Rudy er så god. Han kan bogstaveligt tage et godt skud. Prøv at se, han er allerede på vej tilbage. Chris Smalling, det er dig, du holder mod Brozinski. Det er fint lavet. Ronaldo. Pulisic. Pulisic videre til Son. Kan du også lige score herfra? Det kan du nemlig. Oh shit. Så er den der Ronaldo. Det er godt lavet, og så valgte at forlade kampen. Det var i hvert fald ikke dårligt. Det ser i hvert fald ikke særlig dårligt. Okay, lad os se, kampen bliver opbrudt. Og kan vide hvorfor? Kan vide mig, det ikke var fordi han rallede rage quit. Kom on, lad os se hvad der er. Sådan der. Det er i hvert fald ikke en dårlig start i hvert fald. Oh my god, gider han rent faktisk gerne lade mig gøre det her. Okay. Hvad fanden? Tilbage på 100. Tak for det. Tak for det. Sådan der. Okay. Vi har vundet i hvert fald kamp nummer 1. Og det er rent faktisk rigtig godt. Så jeg er på 12 sejre. Så lad os se 2 kampe mere. Og så er vi officielt vinder i hvert fald. Okay. Smalling blev skadet. Det er i hvert fald ikke godt. Kom nummer 2, vi skal med et fuld Premier League hold. Wow, det kan da et stærkt Premier League hold. Men det der forvirrer mig er, hvorfor han Vardes på venstre kant og Payet på højre kant? Det er noget der forvirrer mig lige hurtigt. Jeg ved ikke om han har en idé. Noget siger mig ikke om at lave noget sådan skifter til formation eller noget. Okay, lad os se. Nej. Og come on Pulisic. Come on, today. Nej. Rudy, today. Harry Kane. Son over til Lallana. Der går 1-0. Sådan der. Godt scoret, Lallana. Godt scoret, Lallana, mand. Sådan der. Okay, vi har i hvert fald fået en god par opgraderinger lige nu, men bare sådan, jeg ikke kan bruge dem. Og grund til, at jeg ikke siger noget med opgraderingerne længere, er fordi så længe modstanderen ikke scorer mod mig, så kan jeg ikke sige, hvor mange opgraderinger det er, jeg kan få. Fordi det giver ikke nogen pointe. Jeg kan for eksempel sige, at jeg kunne få 6 opgraderinger, som jeg ikke længere kan bruge. Det synes jeg i hvert fald ikke er særlig godt. Ronaldo. Come on, Harry Kane. Come on, sådan der. Godt scoret, Lallana. Sådan der. Godt scoret, Lallana. Det er godt lavet. Fint lavet.
godt lavet. Fin løb, du holder presset bare. Du holder bare presset af Luxor. Godt lavet. Og han slår indlæg, det derfor. Okay, det giver mening. Hurricane. Pulisic. Pulisic. Oh, der må være straffe mange, tak. Kamp nummer 100 for Rudy, Altså, så er han, synes jeg, han har fortjent, at det er ham, der får lov til at tage straffesparket, siden det er ham. Så får Rudy lov til at tage den, siden det er ham. Oh. Du får bare lige lov, og så står du 2-0. Sådan der. Nej, 3-0 mente jeg. Og det er en for 15 minutter. Hvad sker der for det her hold lige nu, mand? Okay. Kvitter han. Vi lader sådan noget over til Harry Kane. Jeg ser dig der, Harry. Jeg ser dig bare der, Harry Kane. Kan du gøre det til 4-0 her? Det kan du. Eller kan Son gøre det? Okay, Chris Smalling gjorde det til 4-0. Okay, det... det bliver i hvert fald ikke særlig godt for dem. Hvad sker der lige nu med at møde Mus? Jeg ved ikke, om det er mig, der er for god. Okay, det er endnu en rage quit lige nu. Jep, det er endnu en rage quit her. Jeg aner ikke, hvad det, er, det betyder lige nu. Jeg tror, jeg laver en tegn kamp nummer 3, fordi det synes jeg er alt for nemt lige nu. 15 sejre. Vi tager en kamp nummer 3, så ja, jeg kommer straks tilbage med kamp nummer 3. Kamp nummer 3, og vi skal spille mod et fuld La Liga-hold. Okay, det kan da et godt hold. Det er nok det stærkeste hold, jeg har mødt indtil videre. Modric, Bale, Griezmann, Carrasco, Iniesta, Jordi Alba, Ramos, Pepe, Info, Marcinho og Carvajal. Det kan da et stærkt hold. Come on. Okay, lad os se, hvordan kamp nummer 3 gør. Det er dig. Harry Kane, jeg ser over til Son lige nu. Sonaldo, kan du lige gøre det her til 1-0? Det kan du nemlig. Godt lavet, Son. Jeg skal huske at stoppe med at lave den Ronaldo-celebration. Jeg var virkelig på vej til at gøre det igen. Jeg er bare vant til at gøre det der med Sonaldo, fordi... Sonaldo er Sonaldo. Hvorfor presser mig ikke med Jordi Alba? Og det var bare stille og roligt sætte ind. Jeg kunne sagtens have en touch med, så bare smadret ned, men så ikke... Nej. Det er blevet vant til efterhånden med sådan lav målmænd som Asensio. Eller Asenjo, ikke Asensio. Jeg ved ikke, om jeg har fundet de perfekte partnerskab i forsvaret lige nu. Eller om det er bare modstanderen, som ikke er særlig gode mænd. Pulisic 2-0. Sådan der. Altså, kan vi overhovedet få en kamp overstået her nu? Lige nu fører vi altså 2-0. Godt spillet. Lige nu står det altså 2-0 og Pulisic igen. Pulisic har været rigtig rolig nu. Godt tak. Godt lavet, Hummels. Det er hybrid, synes jeg kører rigtig godt, og det har ikke engang en Golokante med sig. Sådan der, halvej. Halvej, og vi fører 2-0 lige nu. For at være ærlig, efter alle de skudstatistik, ikke? Og han har meget mere... bare se på det der statistik, ikke? Han har mere skud end mig. Og han har mere positioner end mig. Jeg synes bare, det er mig, der har været mig, der dominerede det opgør. Han har haft nogle tilfældige skud, jeg vil sige. Plus de fleste chancer, jeg har haft, der var sådan meget giftige. Jeg har ikke engang taget nogle langskud eller noget. Luxor sætter der lige over det dig. Du kan sådan. Fint blokeret. Okay, Rudy, det er dig. Godt lavet, Hummels. Fint lavet, Hummels. Og bare give ham det frispark der. Rigtig fint lavet. Du holder bare der og prøver at spille nu vi lige. Godt taklet. Også gælder for dig sådan. Hurricane. Hurricane, det er dig. Du sætter lige alt dem af. Rudy. Lige ved. Hurricane, det er dig. 3-0. Okay, det er begyndt at blive... Yep, han kvitter også lige hurtigt. Oh my god, det er blevet sindssygt det her. Det er 3 rage quit i træk. Og der er ikke engang blevet lukket en eneste mål mod mig.
Jeg tror, det er første gang, der nogensinde skete det i den her video. I hvert fald med den her serie. Nej, er der overhovedet nogensinde sket for det der? Jeg holdt 3 clean sheets. I træk. Så det betyder, at vi officielt rykker op. Lige meget hvad der sker. Så ja, det synes jeg er ret vildt det her.